Ja, jeg hedder Stefan, jeg er styreleder for kemi, og i dag er vi her til Open Hus for vores bacheloruddannelse her på Frederiksberg Campus, som er vores kemishow. Og en hel del første, anden og tredje års studerende, som fortæller, hvor dejligt det er at læse kemi på Københavns Universitet. Studerende på kemi, og jeg står ved Åbent Hus på Science og repræsenterer kemi. Vi har en masse næste, der kommer og spørger om spørgsmål, og så er kemishow kørende herovre. Ja, så de spørger om nogle forskellige ting, hvordan kemi er opbygget, og vi får lov til at lege med de sjove ting som herovre. Hvor meget laboratorier de får lov til at stå i, og nogle forskellige spørgsmål. Så kemi er et super sjovt studie. Vi har en masse forskellige fag, noget organisk, uorganisk kemi, fysisk kemi, lidt matematik indover. Og der er masser af laboratorier, hvis man har lyst til det. Og så på noget andet og tredje år kan man også fravælge laboratorier, hvis det er det, man ikke har lyst til.